Jeg hedder Henrik Brygner, og vi er i et firma, der hedder Convertible Cars, som hovedsageligt beskæftiger sig med veteranbiler. Jeg godt kan lide at reparere ting, som jeg synes er bevaringsværdige. Jeg er i godt humør hver dag, når jeg går på arbejde, og glæder mig til det. Og jeg synes, det er spændende og udfordrende samtidig også, fordi det er ikke altid, man kan få lige nøjagtigt de reservedele, man skal bruge, og man skal ud og finde dem et eller andet. Det spændende ved det er jo, at man kan renovere det og få det til at ligne fuldstændig igen, så man ikke kan se, at man har været inde og rørt ved det på noget tidspunkt. Og så synes jeg også, at designet af ældre biler ofte er interessant. Det jeg bedst kan lide ved det er helt sikkert det mekaniske arbejde. Processen i at renovere sådan en bil fra A til Z, synes jeg altid er spændende. Og for mit eget vedkommende mister jeg lidt interessen for det, når det er færdigt. Det er ikke så meget at køre rundt i det eller have den her bil. Altså, det er meget processen i at lave den, og når den så er færdig, så begynder jeg straks at kigge mig om efter et nyt projekt.